Hej, jeg hedder Jeanette. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I laver et fyrfadsglas eller en fyrfadsdage med slik. I skal bruge en vase, eller bare et ganske almindeligt glas, noget familieguf og lakridskonfekt. Størrelsen på glasset er egentlig ligegyldigt. Det, der bare er vigtigt, det er, at man starter nedefra og stille og roligt arbejder sig op efter. Når man bruger en limpistol, er det vigtigt, at man passer på fingrene, for det er meget varmt. Det, der igen her er vigtigt, er at blande farverne og formerne, så det hele tiden skaber lidt spænding for øjet at kigge på. Og efterhånden, som vi kommer derop af, synes jeg, det er meget fint, at det ikke er det hele, der er dækket med slik, men hvor nogle steder ser man lidt huller, og andre steder er det lavet op i en spids, så man kan se lyset skinne igennem nogle steder og flammen andre steder. Lysestagen kan selvfølgelig ikke spises, fordi der er limet på den, men meget appetitlig er den jo alligevel. Jeg håber, I har nyt at være med, og have en rigtig glædelig jul.